Og velkommen til denne lille instruksvideo af, hvordan man bruger den her trommehjælper, som jeg har designet for Tickbit Shop. Jeg er jo selv en, der skraber, og vil ikke kaste mig ud i at arbejde med den her fantastiske tromme fra Dandai, før jeg havde et værktøj, der kunne hjælpe mig. Jeg ønskede ikke at starte ud med alle frustrationerne ved, at den ikke bliver helt rund. Så jeg har brugt tid på at lave en holder og nogle cylindre, som passer lige præcis til det, jeg gerne vil. Hvorfor så de her trommehjælper? Kan vi ikke lave dem uden? Vi køber jo en fin dej. Så hvorfor nu alt det her ekstra? Jamen, du kan sagtens lave den uden at have en trommehjælper. Det kræver måske sådan lidt mere fingerfærdighed og tålmodighed. Det er jo ikke lige noget, jeg er sådan kendt for. Så. Og så kan jeg godt lide, at jeg ved, at de bliver sådan ens hver gang. Så jeg ikke har nogen, der bliver lidt skrå, eller den ene bliver lidt højere end den anden. Eller noget. Jeg vil gerne sikre mig, at det bliver ensartet lige præcis til den her type. Fordi det er jo sådan lidt ophængt med pynt. Så det er jo sådan lidt noget serieproduktion. Og så igen, hvorfor gør ting det ved at bølle for selv, hvis man kan fikse det? Man kan jo sagtens finde cylinder eller noget, der passer i størrelsen. Men jeg har siddet og fættet mig frem til den højde, jeg gerne vil have, som gør, at jeg kan bukke flapperne ind og samle dem på en dejlig nem måde. Og det vil jeg gerne vise jer. Så. Det du gør først, det er selvfølgelig at tage dine dies. Det her, det er udstansninger fra sættet med vare nummer 7863 fra Danmark Hobby. Og det giver den lille tromme. Man skal bruge en bund og en top, hvis man gerne vil have pyntekant på til bund og top. Hvis man gerne vil have bånden omkring, to styks. Og selve grundformen til trommen, et styks. De her, de er valgfri, men jeg bruger dem altid. Det er sådan nogle, man sætter ind i hinanden for at støtte trommen, når den er lille. Det hjælper med at stabilisere den, så at den kan holde mange år i kassen med julepynt. Den store kasse med julepynt. Den skal jeg gerne lave så vinkelret et kryds, man lige kan. De her cylinder, de skal jo tages ud af trommen undervejs. Så det bliver jo ikke drænet ind. Den skal man jo genbruge. Så det her, det er for at støtte. Der hvor cylinderen sidder. Så kan man også vælge at sætte de her bånd på. Pyntebånd. Man kan vælge at nøjes med en. Hvis man, som jeg, har stanset en farve ud, som går godt sammen, som man gerne vil have synligt. Det er det, jeg har gjort på de her kasser her. Der har jeg lavet selve formen her af noget tapet. Og så har jeg stanset en ramme rundt på det her. I det her tilfælde, så er det noget læderpapir. Det fungerer, fordi tapetet er tyndt. Havde det nu været noget læderpapir her og læderpapir, så ville det blive for tykt, og det vil jeg forklare lige om lidt, hvordan man finder ud af, hvilken størrelse, tykkelse, karton, man skal arbejde med, eller kan arbejde med på den her. Fordi det er nemlig helt enkelt. Det kommer an på dejen. Den har jo de her slidser her, som skal sættes sammen omkring cylinderen. Og hvis jeg ikke kan få den foldet omkring min cylinder, så er det fordi mit papir eller mit karton er for kraftigt. Fordi så har tykkelsen været med til at gøre diameteren her for stor, til at de her ender de kan nå sammen. Så er man enten nødt til at undlade at bruge den her cylinder, jeg har lavet, eller gå ned i størrelse af karton, hvilket er det, jeg vil anbefale. Fordi du får problemer med andre ting undervejs, så vil de udstansede cirkler her heller ikke passe i form, og så vil maven her blive tykkere end pyntet, og det vil også gøre den grim. Så sørg for at vælge det rigtige gramt karton, inden du går i gang. Og det er jo nemt at se, hvis det er for tykt, så vil jeg ikke kunne lukke mine flapper herinde i hinanden. Flapperne, de skal være på indersiden, så de er skjulte.
før vi putter dem på, så kunne jeg lige give dem noget lim. Nu har jeg jo rundet dem lidt her hen over formen, så den er nemmere at samle. Jeg bruger noget bogbinderlim. Den var lidt flydende. Så hvad du bruger lim, det er lidt op til mig. Det her. Jeg har puttet bogbinderlim i den her. Da flapperne skal sidde på indersiden, så putter jeg lim på toppen af mine flapper. Det bliver skjult inde i trommen. Jeg har puttet lim på begge flapper på samme side. Jeg tager min cylinder, folder mit papir lidt løs, mit karton lidt løs omkring. Kør lige lidt på skrå, fordi jeg skal have flapperne skubbet ind i hinanden. Kan vi lige få til at se skarpt? Det kan godt give lidt lim på fingrene, det kan også godt give lim på de her cylindre. Det gør ikke noget. Limet kan pilles af og vaskes af de her cylindre bagefter. Så det skal skarpt på sådan. Og de skal skubbes ind i hinanden. Det kunne godt være, at jeg skulle have ventet, når jeg putte lim på, til den sidder omkring. Men nu ser vi, om vi ikke lige kan trække den ned over. Vi begynder nemlig at lime ret hurtigt. Og trækker lige ved sin ende for at få den trukket helt sammen, hvilket er ret vigtigt. Så vi er sikre på, at vi får den helt rigtige form. Så tror jeg, at den er ikke helt i bund. Jeg kan se den her. Skal jeg se, hvad det er. Fokusere skarpen. Det er så lidt med hvid. Jeg smider den lidt der. Den sidder ikke helt sammen. Den skal ind og sidde helt sammen, og nu har jeg jo talt lidt, så nu sidder mit lim ganske at tørre det. Ej, jeg trækker lidt i den. Det går. Det går vi. Den her, den dækker vi bagefter ned på pyntebånd, så det er okay. Det vigtigste er bare, at den holder formen, så at der er lige afstand rundt for alle flapperne. Her trækker den lige lidt. Det er jo fordi, de skal foldes ud over kanterne. Der må ikke kunne ses huller. Hvis jeg kører den sådan her, så må jeg ikke kunne se noget af min tromme, cylinder holder hjælper her. Jeg skal få den samlet lidt skævt, tror jeg. Ved I hvad? Jeg kan lige noget. Der er ingen grund til at starte med noget, der allerede er skævt. Jeg tror ikke, at jeg den fra hinanden. Men sådan der. Jeg prøver lige at trække det lidt. Og så putter vi simpelthen bare limen på bagefter. Flapperne ind i hinanden, så de er skjult ind mod plastikcylinderen. Sådan der. Nu sidder den her helt tæt ind i hinanden. Så trækker jeg den lige helt ud over min cylinder igen. Den skal gerne kunne glide imellem. Eller så er papiret. Så sidder det her for stramt, og det vil sige papiret eller kartonen er for tykt. Gerne kunne glide igennem her. Og det er vigtigt, at man er sikker på, at den kan gå hele vejen igennem her. Fordi ellers så kan det være, at man har trukket den skævt sammen, så den er strammere hernede i bunden og løser i toppen. Så den skal gerne være sådan inde. En lille en her, og så trækker den lidt frem og tilbage her. Så ved vi, at den sidder lige. Og jeg kan trække den. Der er lige lidt giv her. Det dur. Nu kan jeg så vælge at lige give den lidt lim her ind i det her. Det er ikke noget, der er så egentlig... Jeg tror ikke engang, det er nødvendigt, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi resten af pyntet, det er også med til at holde trummen sammen. Men nu giver vi den lige lidt lim ind under de lapper fra ydersiden. Og vi har jo cylinderen, vi kan presse igennem her. Put. Så lægger masen ind mod plastikken. Ja. Så har vi mavebilledet, eller selve trummeformen. Den her cylinder, den er lavet og designet sådan, så at den passer, så den er skjult lige præcis på bagsiden af de her flapper her. Det vi skal nu, det er, at vi skal finde ud af, den her side, hvor den har den her lille kant her, det er den, der skal vende opad, når vi sætter den ned i formen. Den her med den tynde kant i den anden, det er den, vi skal mase ned mod bunden af vores tromme lige om lidt.
Jeg ved, den her den sidder lige nu her. Jeg kan ikke se min tromme rundt. Jeg sørger for at sætte den fint, så den sidder ensartet. Og så tager jeg lige med mine fingre og lige løsligt, bare lige bukker flapperne ind. Det er vigtigt, at min tromme den sidder rigtigt. Skal lige kamera. Sådan der. Det er vigtigt, at den sidder rigtigt. Jeg kan lige tjekke ovenfra her, at der ikke er nogen steder, hvor at, kanten her den går op over, så man kan se den i de her. Så har den så lige lidt løsligt henover her. Det kan man ikke bukke helt fint, fordi det er jo der, hvor vi har vores hjælper nu. Vi kan tage vores hjælper. Der er plads til fire, så man kan lave fire gange. Styk fire gange. Men jeg tager den med hånden. Sætter den ned i min form. Der er god plads her. Man kan, der er masser af plads, og det er fordi, der skal være plads til pyntet senere. Men jeg holder stadigvæk det. Og så maser jeg lige ned mod min kant. Og så drejer den rundt, så jeg får sådan en skarp kant hele vejen. Jeg har sådan en vrik frem tilbage. Jeg giver den lige godt. Den er helt glat på indersiden og alt sådan noget, den her, så det glider fint rundt. Så får jeg til sidst den her meget fine, skarp, ensartet runde kant. Yes. Lækker blik. Vi har ikke lignet noget på dem her. Så har vi vores tromme ender. Og hvis man gerne vil have pyntet på, så vil jeg foreslå, at man limer dem på. Det kan man gøre, inden man går i gang. Eller jeg putter lige lim på den her. Man putter det på pyntet eller på sin blade. Det er jo lidt meget. Så. Jeg bruger bare lige hånden til at sikre mig, at de sidder lige. Jeg trykker fast. Dem kan man sagtens forberede, inden man begynder at samle trommerne. Så vi tager det bare lige den til den anden end os. De har fuldstændig samme diameter. Så det er nyt. Jeg fik lige grættet lidt lim. Heldigvis det her, hvad hedder det, metalkarton. Det er jo nemt lige at tage lim, hvis man lige får klappet lidt. Så har de alene helt fint sammen. Godt. De trommer her, sådan en klassisk juletromme her, ikke også? Der hænger der en snor i. Der er flere måder, man kan montere den. Efter man har limet bunden sammen og kanter sammen, så at den er det åslag, man sætter den på. Eller man kan putte den på nu, inden man limer bunden sammen. Jeg gør det, at jeg tager en perle. Den skal være ret stor. Det er ligegyldigt hvad. Den bliver gemt herinde, så udseende lige meget. Jeg bruger de grimme plastikperler, jeg ikke skal bruge til andet. Så binder jeg den tråd fast i den, som jeg gerne vil have, og passer til min tromme. For eksempel så har jeg valgt noget sort broderi garn til den her. Og blot til den her babytromme. Og her, det er så sådan noget guld garn. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er nede fra min kasse. Jeg sørger for at lave så lang et ophæng, som jeg nu gerne vil have, så det er nemt at montere på min troldgren eller mit grantræ, eller hvor det nu er til. For at vi ikke laver fejl, så skal vi hele tiden huske, den her kant, det er opad, den skal vi ikke lime ind. Her putter vi lige perlen ind i kanten. Den kan lige få lov at stå her. Fordi vi skal jo lige have lim på vores bund, sådan den skal sidde fast i. Teknisk set bliver det her vores top, men den ene ende af trommen. Jeg putter lim på indersiden. Nogen vil måske putte lim på flapperne, men jeg synes, det her det er hurtigere og nemmere. Jeg ved ikke. Det gør jeg ikke, og det kommer lidt ved siden af. Og igen kommer det på vores plastik, cylinder og så videre, så gør det ikke noget. Det kan sagtens være, skal se. Sådan der. Så tager jeg igen lige min holder her op til kameraet, så vi ser, okay? Den ligger dernede med lim på, og jeg vipper den her ind ovenpå. Lige nu har jeg jo den her snor med perlen i. Jeg gør det, at jeg lige trækker den ud, så den ikke
så stolen bliver lidt længere, men stadigvæk sidder fast derinde. Så tager jeg lige og trykker lidt ned mod bunden, og frem og tilbage ned her i hullet, så jeg er sikker på, at min bundplade, den cirkel hernede, at den har samme afstand rundt til alle kanter på min, min cylinder. Fordi der er det her mellemrum mellem, så kan man godt få den placeret skævt, hvis man holder den ud mod den ene side af cylinderen, og bunden er skubbet helt op mod den anden side. Så derfor så er det vigtigt lige at få ved rundt. Fordi på den måde, så får du den placeret rigtigt på dit underlag. Så gør jeg også det, at jeg stikker min finger ned her igennem cylinderen, fordi den ligger så langt. Og så tager jeg lige min negl om finger, og så lige maser flapperne godt ned mod, toppen af linsrummet. Ja, så får man linjen fordelt helt, og så sikrer den endnu bedre. Ja. Så er vi nået. Så skal vi have pynt på. Jeg laver sådan en klassisk juletrum her, så jeg vælger, at farverne er rød, hvid og guld. Men som sagt, så kan man jo lave dem i lige præcis den farve, man har lyst til, eller farve, man har splat dem ellers. Mulighederne er jo sådan ser det ud lige nu. Lidt lige se. Vi kan få den til at stille skab. Man kan se, at der er en lille smule kant her. Og det skal der være. Og det er jo fordi, vi har noget pynt, der kommer oven på det her. Ja. Nu har vi flere muligheder. Hvis jeg ville bruge to forskellige farver af den her. For eksempel ligesom på den her. Så vil jeg montere den ene nu her i bunden, inden jeg sat min pyntekant på den anden, min smalle. Men fordi det her det er en klassisk juletromme for mig, hvor det kun er hvid og rød, så kan jeg lige så godt bare bruge den ene hvide her på selve trummen. Og så sparer jeg og stans en af de her trekant pyntestrimler ud. Det jeg så bare skal huske nu, det er, at jeg vil ikke have den her til at være synlig. Så jeg skal sørge for at placere senere, ikke nu. Så skal jeg sørge for at placere den her trekant oven på den, så den lægger den. Men vi tager den nemme løsning, hvor vi kun bruger en af dem her, og det betyder, at jeg skal færdiggøre den her ved at sætte min metallic pyntestrimmel på. Den er så lang, så den overlapper hinanden. Og jeg tænker, at overlappet, det laver vi her i forbindelse med snoren. Fordi når vi skal til at mase dem fast hernede i, så er det vigtigt at have snoren ud af den her vej, så er det nemmere at styre. Især fordi jeg har brugt sådan et kraftigt garn her. Så den hjælper jeg lige ved at rykke lidt væk her. Så jeg kan få placeret min guldstrimmel, så den går ud og dækker lidt af den her kant der. Sidder helt ned til bunden. Så lim på min strimmel. Og som sagt, så er de her strimler lavet, så de er længere end omkredsen på trummen, så de overlapper. Og jo kraftigere papir og karton, man har brugt, og jo mere pynt, der sidder på kanten, jo større bliver diameteren på, eller omkredsen på, på trummen, og dermed har man brug for længere flap. Så derfor, hvis man ikke vil have overlappet til sidst, så kan man lige klippe af, når man har set, hvor stor diameteren er. Så gør jeg det. Jeg har stadigvæk min cylinder indeni. At jeg lægger den op til. Jeg lægger den op mod min snor. Så jeg skal fokusere her. Ja, vi skal have noget. Snoren er her. Jeg sørger for, at den her pyntestrimmel, den stikker hellere længere ud mod den side, altså ud over bundkanten, end for langt op. Så hellere herudover, end at have afstand. Det er vigtigt. Fordi det andet, det skubber vi op lige om lidt. Med en løslig hånd, så folder jeg den lige rundt om her. Bare lige for, at den bliver nemmere at skubbe ned i min form lige om lidt. Man kan godt se, at jeg stikker den lidt ud over bundkanten. Jeg samler den ikke helt. Jeg lader den her strimmel sidde. Den skubber jeg ud sammen med min snor her i hullet nede ved holderen. Spænd op, så I kan se den. Stikker ud der. Det jeg gør nu, det er ligesom før, at så maser jeg det ned her. Jeg kunne godt lige trimme den,
Men jeg kan også vise jer, hvordan det ser ud, hvis ikke man gør det. Så hvis vi ikke klipper noget af, så trækker jeg den bare rundt. Snoren fylder lidt, så den skubber min strimmel lidt op. Det vil jeg helst ikke have. Jeg vil gerne have, at den lægger sig fladt ned mod bunden af min plade som muligt, så jeg hjælper den lige lidt ned. Og så drejer jeg. Og jeg gør det samme som før, du ved. Jeg vrikker den lidt frem tilbage, drejer rundt. Og fordi jeg havde skubbet den ned mod... Nej, den er ikke tørret endnu. Vi skal have noget. Jeg skal lige have den til at sidde ned længere tid, før jeg løfter den op og viser jer. Så bare ud igen. Fuldstændig som før. Strimlen og snoren ud her ved hullet i formen. Sørg for, at strimlen her, hvis man beholder den, flappen, den bliver skubbet ned mod bunden. Og så skal man lige have lidt tålmodighed til limen tørre. Jeg vrikker lidt frem tilbage og sikrer mig, at alting bliver skubbet godt ind mod selve cylinderen. Så limen får hæftet metalkartonet fast på den hvide karton. Så, nu tænker jeg, hvordan den holder. Så får den noget mere lim, så er det fordi, der ikke er noget lim på. Det er der ikke på. Vi giver den lidt, men prøv at se allerede her. Den sidder helt skarpt indtil. Det er kun hernede, hvor vi lige skal klippe ud af. Eller give den mere lidt. Hvis jeg limer den fast her, så får jeg sådan en bue ind over. Det tror jeg altså ikke, jeg vil have. Ja, sådan en. Jeg kan godt lide det sådan er helt skarpt. Så det vil sige, at jeg tager min saks, og så klipper jeg det af, hvor den overlapper. Jeg ved ikke, hvordan det er nemmest at vise det her. Så håber jeg på, at jeg ikke klipper for meget af. Sådan der. Der er endt med at klippe. Sådan stod der af. Det var mit overlap. Så må jeg se den sammen igen. Nu er det nok tørret. Giver den lille ekstra lim. Her ind i kameraet, så kan vi se, at jeg giver den lidt ekstra lim. Så. Det var meget lim. Jeg tager lige det overskydende. Fjerner. Og. Sætter den igen, lige nu den holder for at holde den. Og her, nu er der ikke ekstra, så nu masser jeg, der hvor jeg lige har puttet lim, det masser jeg op mod en af cylinderkanterne, så jeg ved, at den limer der. Der holder jeg den altså lige, mens jeg lige tæller til 10. Det her bogbinderlim, det hæfter jo altså ret hurtigt. Men metalkarton og andre ting, som måske kan være coated og sådan noget med plastik, det er ikke altid det lige sure, lige hurtige lim, så er der noget limer. Og er man utålmodig for at komme videre, så sætter man ned og sætter noget væk. Stiller det ned. Og man har kaffekoppen eller arbejde. Det er fint. Så er den klaret. Og så tager jeg lige min nejlige fjernbygning af det her grisene. Det her, det er simpelthen super, super skarpe, fine kanter. Den er simpelthen så fin. Og man har ikke nogen bule eller noget som helst, fordi man har ikke overlappet. Og man har en fin snor, der står ud, som den kan hænge i. Godt. Det her, det var jo den nemme model, og det er derfor, vi lavede den her kant først. Hvis man vil have to forskellige farver af et trekantet pyntebånd, så skulle man sætte den på først, før man satte den der gule strimme på. Så kommer vi der til, hvor vi gerne vil have den her på kanten. Vi kan lige så godt gøre alt det her pynt her på kanten, som vi kan, mens vi har støtten indvendigt. Den her, der skal man tage en af de her trekanter og placere lige hen over den her lukken, sådan så man skjuler den. Sådan der. Lige ovenover den der samling. Vi kan godt lige lægge den på her, lige for en god ordens skyld, før vi putter lim på, og lige hjælpe runde den lidt. Det hjælper os, når vi skal samle den lige om det kan lige nu. Den skal placeres med takkerne nedad, fordi så styrer vi afstanden, så den er helt lige, så vi ikke får mellemrum.
Og fordi det her karton, det passer til omkredsen, diameteren og tykkelsen på et andet karton, så lukker den simpelthen så fint sammen her, når den ligger rigtigt og helt tæt. Så det har også betydning. Hvis jeg vælger noget andet, noget tyndere her måske, så kan det godt være det lidt eller kraftigere. Så kan man risikere, at den ikke kan samle sig helt. Det er derfor, det er vigtigt, at man lige sørger for at teste noget rigtigt. Og finde det, der passer sammen, før man går i gang med en kæmpe serieproduktion. Så, vi putter noget lim på indersiden af vores pyntebånd. Og her til den lille tromme, der passer det her hele vejen rundt med sådan en enkelt en. Jeg tager og finder min samling. Så skal jeg holde den her med højre hånd. Og tager en af mine takker. Og så flytter jeg lige ind, til jeg er sikker på, at den sidder rigtigt og dækker. Og så skal man jo lige tænke over, at man ikke får den sat skævt på. Og det er nemt, for det gør man egentlig ved at bruge takkerne her til at placere dem rigtigt. Fordi den her, den ved vi, den passer perfekt med bunden. Så de andre her, de skal trækkes ned, så de har spidserne, der rammer ned mod guldkanten her. Havde jeg nu to forskellige strimler her, jeg gerne ville have på, så vil jeg rykke den op, og så flugte den helt med den her kant, og så sætte den anden helt, så den flugtede med den kant nedenunder. Og så vil jeg få et mellemrum mellem de to trekanter, som så kunne vise indersiden af min tromme. F.eks. hvis jeg lavede indermaden her i guld, også, så ville jeg så få sådan en synlig guldbord derinde i midten mellem de to pynte. Lige nu, der trykker jeg bare ind og får fordelt linen godt og grundigt og limer det hele fast. Yes. Så langt, så godt. Hvis jeg for eksempel gerne vil lave en tromme, mit design, hvis jeg skulle designe dig, så vil jeg sikre mig, at de her, de vil passe sådan sammen, sådan så at de her flapper her, hakker, de var gået lidt længere ned, så de kunne bukkes ned, så de ville passe ind over. Fordi de har jo lavet pyntebåndene i den bredde her. Hvis de var blevet lidt bredere, så ville det også fungere. Men lige her, der vil man faktisk, når man samler den helt, få en lille smule forskel, hvor den hvide trekant der, den vil ikke gå helt op. Trummen vil simpelthen være en lille smule for høj. Og det kommer altså den måde, som dejen er designet på med de her flapper her. Man kan godt gøre det, at man kan, mase, hvis man starter med bunden. Mase dem ud over kanten her. Gør den lidt smallere. Jeg tænker ikke, det var sådan, det var tiltænkt. Og det giver i hvert fald ekstra magner for at lave dem forskellige. Så må man leve med, at der er lidt mere guld og rød i den ene af dem. Ja, vi skal videre. Det her, det er pyntet. Så skal vi have den her cylinder ud herindefra. Og den er jo sat i med den her lille læbe, eller man kan sige herop, så man kan trække den ud herfra. Den skal stadigvæk kunne glide ud herfra. Vi sikrer os, inden vi trækker den ud, at vi har alle de her bukkede flapper. Vi har lavet en super fin skarp kant. Vi kan altid lige sende den på hovedet herned i sin form, eller i form igen. Og lige holde godt ved at lave den her, ligesom vi gjorde med bunden. Sikre os, at vi får en meget, meget skarp kant hele vejen rundt. Jo bedre buk og skarpe kanter, jo mere lige og fin bliver den. Og vi trækker cylinderen.
Det er så forsigt. Vi skal ikke klemme her omkring. Og hvis der den røgstykker. Så har vi sådan bunden af trommen her. Den ligger vi lige til siden. Vi skal stadigvæk bruge den. Nu har vi den her om, og nu er den ikke støttet længere. Det er der, hvor vi har de her to, der er sat sammen som sådan et kryds. Så sætter vi ind i trommen. Hvis man nu bare vil lave servietringe eller et eller andet, så kan man klippe de her flapper af og bare sætte sit bånd på, så ikke lige enderne på. Det kan man jo også sagtens. Hvis man skal have trommen og have den her form her, så er det godt at lige støtte den her, så den holder i julepyntkassen ind om over. Prøv at gøre det så vinkelret som muligt, fordi så har du den rigtige støtte og form, og så bliver den mere stabil. Sørg for, at perlen ligger ind i den ene af rummene, så at snorene og perlen ikke kommer til at gøre det svært at samle den. Ja. Så skal vi have sat toppladen på. Det sidste, vi skal, det er at sætte det her bånd på, fordi vi vil gerne have, at båndet går op over den hvide kant her, og den eventuelle mellemrum, der må være mellem de to dele. Så derfor så sikrer vi os, at den her den bliver lige godt fast nu. Der skal vi bruge vores trommehjælper. Jeg putter lige ind på den her, i stedet for alle flapperne, fordi det synes jeg er nemmest. Fuldstændig som i den anden ende af trommen. Så putter jeg ned i et rum. Det tager jeg mit rum. Så vi skal have den op til kameraet, så jeg kan se. Og sætter ned i. Sørg for, at min snor selvfølgelig ikke lige kommer ind imellem. Og ligesom den anden side, så drejer jeg. Rækker lidt. Og holder den godt ned mod. Nu er der altså ikke støtte i længere, så man kan ikke være lige så trykke lige så hårdt. Men hvis man holder og kun trykker ude på kanten på hjørnerne her, så er den så stabil, så det kan den godt klare lidt tryk. Det er også den her fase her, hvor man kan have mange til at stå. Så kan man bare lige sætte lidt tungt henover. Og så holde dem nede. Bare lige sikre, at trommen er placeret lige hele vejen rundt på cirklen, fordi der er stadigvæk lidt at give af, så der er plads til kantbåndet. Og hvis I nu sidder med noget her, hvor I kan mærke, at der er ikke plads til kantbåndet, så er det fordi, at det, man har brugt af materialer tidligere, det har været kraftigere end det, jeg sidder med lige nu. Og det er jo også fint nok, men så er der bare ikke plads til de ekstra lag af pynt på siderne. Det er sådan noget, man må gøre om med sig selv. Så hvis jeg gerne vil lave en lædertrumme eller en tromme af læderpapir, så kunne det godt være, at jeg kun ville få plads til læderpapiret i guld, for eksempel i bunden, og så rød læderpapir som en sådan en pyntetrikant, og så ikke have plads til de her den her guld på toppen og på siden. Det ville være noget, man ville skulle eksperimentere med. Jeg sidder og drejer en masse rundt. Det behøver jeg slet ikke at gøre længere, fordi den er placeret og limen tørrer og fester rimelig hurtigt, fordi det er sådan noget almindelig karton. Yes. Så kigger vi på den. Ja. Jeg har den lidt tryk ind her. Ja. Jeg synes, at den er blevet trykket skævt. Jeg tror ikke, jeg kan puffe den ud længere. Så vi skal se, om vi kan fikse det. Resten af vejen, der er den fin. Jeg har fået lidt tryk ind her. Vi kan se det her op. Så går lige en lille millimeter ind der. I forhold til de andre steder, hvor den går ud til kanten. Ikke? Det kan være, at den er blevet placeret lidt for skævt på, når vi ikke har rækket nok. Det er vigtigt at gøre det ensartet hele vejen rundt, så man ikke får skubbet formen. Jeg tror simpelthen, det er tørt, så jeg kan ikke flytte med den længere. Vi prøver at se, om vi kan skjule lidt med vores pyntestrimmer. Og jeg tænker også, jo ofte, at jo flere man får lavet, jo mere kommer det til at ligge nemt i hænderne. Det her, det må være min tromme nummer 12.
og de andre de er lavet som en del af processen med at udvikle det helt rigtige mål. Jeg har puttet lim på min sidste pyntestang. Jeg sætter den igen, ligesom jeg gjorde før. Så den stikker ud i bunden. Fordi det kan jeg altid skubbe op, når jeg sætter den ned i min form lige om lidt. Et stik for skævt, så jeg ikke får lim op på min røde pyntekant. Holder den ind i den ene side. Og håber på, at det sådan er lige tæt nok, så jeg ikke har nogen luftbobler imellem. Mens den her den stikker ud her, så tager jeg den lige i min form. Og støtter den, mens jeg putter den her ned i. Min strimle stikker ud her. Jeg kan se, at der er afstand fra min strimle, som om den går lidt opad. Det tager jeg lige og skubber ned med mine fingre. Sådan der, så den er helt nede på bunden. Og så drejer jeg min tromme, så den bliver trukket ind bagved. Og sikrer mig, når jeg drejer rundt, at min strimmel går helt ned til bunden af pladen. Sådan kan jeg se, at der ikke kommer det mellemrum mellem toppen og siden. Det er det, jeg godt kan lide. Og især med det her metalkarton, der giver det sig lidt, så man kan lave den der fine bukovergang. Så det ser ud, som om det er støbt rundt om den. Her der beholdte jeg bare overlægget, og det var lidt fordi jeg satte den der i nærheden af, hvor der var mellemrum, hvor den var lidt skæv, så jeg håbede på at kunne fikse det. Jeg kan se, at jeg har ikke nok lim på, fordi jeg vippede den lidt ud lige før. Vi må lige prøve at se, hvad den siger. Jeg har lavet den tørre bare lidt. Jeg maser faktisk stadigvæk lidt med mine fingre. Jeg tænker ikke, det er nødvendigt, men det sker ikke noget ved det. At se det der, hvor den er trykket en lille smule ind. Men ved I hvad? Det ser man ikke længere, for det er lige nu, hvis man ser den. Så er den jo bare så fin rund. Det her, det er jo det, jeg mente med højden på trommen kontra pyntet og bredden på de her pyntestrimler. Men ved du hvad? Jeg synes ikke, det gør noget. Den er så nusser. Så er det bare pynten. Jeg har lige den perle derinde, der rasler lidt. Hvis ikke man vil have det, så skal man sørge for at trække snoren med perlen helt ud til kanten, så perlen sidder stramt ind mod væggen af trummen. Så laver man den lille tromme med lidt hjælp. Og den her tromme hjælper, som jeg har kaldt den. Når du køber sådan en, så får du den her plade med plads til 4 trommer. Der er 4 cylindre, så man kan arbejde med 4 trommer samtidig. Hele tiden husk at tænke på, den her, hvor der er kanten på, det får hjælp til at løfte den ud af den lukkede tromme. Den bliver lukket i bunden først. Så den skal altid vende opad. Det her det er plastik. Det er solidt. Det er rengøringsvenligt. Jeg har lavet et design, hvor der er hul i bunden, så hvis man lige har den, og den sidder så stramt her, så kan man lige med sit finger hoppe den ud. Så man ikke sætter nogle mærker på sin trup. Ja. De er store nok til, at man kan komme ned og så lige markere og køre fingeren hernede på bundpladen, så flapperne kan sættes ordentligt fast. Der er lavet en højde, som svarer til dejen. Og jeg bukker begge flapper, det vil sige, at jeg vil altid få den samme højde på mine trommer. Der vil ikke være nogen, der er højere end andre. Og så er det bare et spørgsmål om at rykke pynt, så det passer til dem, jeg gerne vil. Og så selvfølgelig pynte dem med halvperler og græn og alverdens ting, så er. Jeg håber, det er en hjælp. Og ellers så har jeg også lavet en guide til, hvordan man bruger trommehjælperen til den store trommeæske. Også designet af Dandan. Og jeg har lavet en holder, der fungerer til dine mål og de typer karton, jeg arbejder med. Så du kan gå ind på vores webshop
på www.tickbitshop.dk og lægge en bestilling. Og jeg printer dem løbende. Og det bliver printet i de farver, der lige sidder på printeren. Så hvis ikke du har nogle specielle ønsker, så er det bare at lægge en bestilling. Har du et bestemt ønske eller krav om en farve af dit 3D-print, så skal du lige ringe eller skrive, inden du lægger din ordre. Så finder vi ud af det. Der vil kunne være lidt printleveringstid. Men ellers så sender vi med PostNord og GLS med dag til dag levering. Selvfølgelig ikke weekend, men ja. Almindelig gældende regler. Jeg håber, at den her video var nyttig og viste dig, hvordan den skal bruges. Og er der spørgsmål, så er du altid velkommen til at fange mig enten på Messenger eller på mail. Og så ser vi en masse smukke trommer derude. Forhåbentlig lavet uden de store frustrationer. Så. Det er bare at komme i gang.